Rask. Ja. Sejr med C4 over topholdet. Ja. 3-2 sejr over KLG. Ja. Hvad der var en målscore for dig. Hvad synes du, det blev for en kamp i dag? Det bliver en helt anden kamp, end den de spillede ude i KLG, hvor de taber 6-1. Vi er klar i dag. Det er lidt ærgerligt, vi har en anfører, som ikke rigtig er særlig god. Det er jo... Mikkel han gør det godt i dag, og det gør resten af holdet. De kæmper røven ud i bukserne, og så er det sgu hyggeligt at spille fodbold, når det er sådan. Kan du beskrive dine to fremragende mål i dag? Jamen, jeg vil gerne sige tak til målmanden. Det var pænt gjort af ham, han lige åbnede sådan op. Så tak for det. Det var kado til Anders. Det er ham, der lavede det hele. Så. Du tivet over målmanden, var ikke sådan, det var? Jo, to gange. Er der andre, vi kan fremhæve for dagens kamp? Høger Mikkel står rigtig godt dernede. Butchi spiller en fin kamp, Alve spiller en fin kamp. Det var egentlig en fin og god holdindsats. Folk de kæmper røven ud af bukserne. Så jeg vil ikke sige, at der er sådan to, udover mig selv, man kan sige, der har været gode. Men altså, sådan er det jo. Jonas, tillykke på sangen. Ja, tak.